Book 2 17 17 I huset Det er vores hus Ovenpå er taget Nederst er kælderen Bag huset er der en have. Foran huset er der ikke nogen gade. Ved siden af huset er der træer. Her er min lejlighed. Her er køkkenet og badeværelset. Der er stuen og soveværelset. Døren er lukket. Men vinduerne er åbne. Det er varmt i dag. Vi går ind i stuen. Der er en sofa og en lænestol. Sid ned. Der står en computer. Der står et stereoanlæg.